Velkommen til Michelins jernrestaurant nummer 1 i hele verden. Det er Magnoma. Shit, der er fyldt op med mennesker, mand. Velkommen til min ud, der er i fang hele verden. Jeg tror, at den er. Velkommen til dagens vlog. Jeg er lige kommet ud af badet. Lige kommet hjem for en lille times tid siden. Jeg har fået redigeret videoen, som kom op her klokken 15. Og så har jeg lige brygget mig en kop kaffe i pingvinkoppen. Den er chilleren, den her. Jeg ved ikke, hvor fanden den kommer fra. Jeg tror måske, det er min brors. Jeg har fået sådan nogle bønner af mine forældre for et par weekender siden. Sådan nogle Starbucks-kaffebønner. De smager sindssygt godt. Så har jeg sådan en, hvor man selv kværner bønnerne. Og så hælder jeg bare kogende vand over et filter og så ned i koppen. Det er blevet rigtig dejligt stærk i dag, kan jeg mærke. Jeg tror det, når man hælder vandet langsommere nedover, så bliver det vel stærkere, tror jeg, på en eller anden måde. Og så får jeg kværnet bønderne godt, så at de virkelig, virkelig kan producere noget sort kaffe. Det er lækkert. Så har jeg taget en lille squeeze mælk i, og hold da kæft. Den sidder lige i skabet der i kaffen. Det må man sgu sige. Jeg tager lige en tår her. Nå, men som I kunne se, så startede vi lige dagens første måltid på McDonald's. Super lækker. Det havde de andre gutter også lige lyst til. Vi var jo hjemme ved Niklas i går. Og hjemme ved Niklas, der fik vi sgu indtaget et par pilsner. Vi fik lavet et stykke musik. Eller Niklas gjorde. Det var ham, der sad og skrev teksten. Og vi hjalp lidt hinanden og sådan noget. Det var mega hyggeligt. Jamen, han har lavet et beat. Sådan et grime beat. Og så sad vi ellers bare og fik råbt ind i mikrofon. Og havde det sindssygt hyggeligt. Og så sov jeg hjemme ved ham. I kunne se i gårsdagens vlog, at jeg sagde... At jeg sagde godnat inde på hans værelse. Så smuttede jeg ind på hans gæsteværelse. Og jeg har aldrig sovet så herligt i mit liv, tror jeg ikke. Det er virkelig en dejlig seng. Man sover fremragende. Så lagde Mathias ved siden af mig. Så vågnede vi ved, at vi kiggede hinanden i øjnene. Som man nu engang gør, når man ligger ved siden af hinanden. Det er mega sjovt. Nå, men jeg skal chille nu. Ha' det hyggeligt søndagsagtigt. Det kan godt være, at jeg skal i gang med noget engelsk aflevering senere i aften. Sammen med min kammerat Jakob. Det kan jeg ikke lige sige på nuværende tidspunkt. Men jeg tager jer igennem dagen, som jeg plejer. Tusind tak, fordi du klikkede herind. Jeg håber, du får en fremragende dag. Okay, jeg tænkte lige, at jeg hellere måtte gå ud, før det blev alt for mørkt herude. Jeg har bare ligget min ting og virkelig holdt søndag indtil videre. Det synes jeg, der skal laves lidt om på nu, fordi at, nu er jeg sgu lige udenfor at have noget frisk luft. Og så tænker jeg, at vi skal snakke om noget, hvor at jeg ved ikke, om jeg vil give min mening til kende. Det kommer jeg nok ikke til. Men jeg vil gerne snakke om det alligevel, fordi det er noget, som har meget stor relevans i forhold til at være materiale skaber på YouTube og ser til de her materiale, som man laver. Og det, altså hvis man skal sætte en titel på det her, jeg skal til at snakke om, så kan man sige, at det er valg og konsekvenser. Jeg tror, jeg beskriver det ret godt. Alle mennesker i deres liv kommer til på et eller andet tidspunkt, og faktisk på rigtig mange tidspunkter i livet, til at tage nogle valg, som har en eller anden form for afgørende betydning. Eller i hvert fald, ikke nødvendigvis afgørende, men i hvert fald en betydning for ens liv. Og når man træffer et valg som menneske, så medfører det jo oftest konsekvenser af en eller anden art. Det behøver nødvendigvis ikke at være negative konsekvenser, det kan også være hamrende positive konsekvenser. Men jeg tror bare, der er en tendens til, at en konsekvens er mere negativt forstået. Prøv at tænke på et scenarie selv for dit eget liv. Et eller andet valg, du har truffet, som har givet en betydning for dit liv. Det kan være alt fra at starte til fodbold, eller slutte til fodbold, eller begynde at lade være med at bruge så meget tid i skolen. Alle de valg, man tager, det har i sidste ende en konsekvens i forhold til, hvad du så er for en type, og hvad du bliver til, og hvad der definerer en som person, kan man egentlig sige, tror jeg. Jeg kunne godt tænke mig at lade den her snak handle om det her med at være YouTuber, og lave videoer og udgive dem til andre mennesker. Fordi at det er jo et valg, man har truffet, måske på et tidligt tidspunkt. Jeg tror, jeg træffede det valg for
6-7 år siden, at jeg havde lyst til at, hvad kan man sige, iscenesætte mit eget liv i håb om, at man kunne gøre nogle mennesker glade, man kunne skabe en hyggelig stemning, måske underholde på en eller anden måde. Det startede jeg med for en 6-7 år siden, og dengang var jeg ikke så, hvad kan man sige, jeg var ikke så klar over, at hvad jeg lavede. Jeg gjorde det bare, fordi jeg synes, det var sjovt, og senere har jeg så fundet ud af, at det her valg, fuck, at det har været et valg, som jeg har truffet i håb om, at jeg kunne gøre det til et eller andet. Og når man så er YouTuber og prøver at gøre det til noget, så prøver man jo også samtidig med at definere, hvilken YouTuber man er. Er man en, der gerne vil have folk til at grine? Er man en, der gerne vil lave ærlige videoer? Er man en type, der gerne vil have en karakter på? Og alle de her ting. Og de har, hvad jeg har forstået på det, hver deres styrker, kan man sige. Hvis man skal tage mig som eksempel, så er jeg ikke særlig underholdende. Det vil jeg ikke selv mene. Jeg synes, jeg har min egen humor. Den deler jeg sikkert med mange mennesker. Specielt mine venner. Det tror jeg mange gange, at det er det, man hænger sammen om. Men jeg laver jo, materiale her til YouTube, fordi jeg synes, det er sjovt for det første. Fordi jeg håber på, at jeg kan gøre nogle mennesker glade. Ikke fordi man nødvendigvis behøver at grine, men fordi at man godt må have sådan en, man godt have sådan en hyggelig stemning, og kunne slappe af med noget. Det vil jeg egentlig gerne frembringe, at man kan slappe af, mens man ser mine videoer, og man kan hygge sig med det. Det er det, der nok betyder mest for mig i det her, jeg laver. Og mange af mine, YouTube-kollegaer, venner, YouTube-venner, de har så på et eller andet tidspunkt i livet valgt at tage den beslutning og sige, nu går jeg fuldtid på det her projekt. Nu prøver jeg at se, hvor stort jeg kan gøre det her til. Jeg har selv en bror, som er i gang med det samme, som har sagt, wow, nu laver jeg YouTube på fuldtid, så må vi se, hvad vi kan gøre det til. Og det er fandme spændende, synes jeg, fordi at den her idé om, at man er altså sin egen chef, man er sin egen, boss, det kan jeg godt lide. Og det er også det, jeg på en eller anden måde selv forsøger at skabe. Og tog også et valg for et par år siden og sagde, nu vil jeg starte en virksomhed, nu vil jeg lave nogle flere videoer. Og det har jeg så gjort, kan man sige. Og før at man kan leve af det, man laver, så kommer der jo selvfølgelig noget, kommercielt ind i det her billede. Hvad det så er reklamer, der springer frem, inden videoerne begynder, eller om det er samarbejder med andre virksomheder, så er det ligesom det, der driver, at man kan gøre det fuldtid, og man ligesom kan leve af det. Man har råd til at have et sted at bo, man har råd til at få smør på brødet, der er alle de her ting. Det er ligesom en nødvendighed, at man tjener penge for at kunne leve, og selvom at det er, efter min mening, et lidt irriterende billede, at det er hele verdens drivkraft, så er det bare en realitet, at penge er drivkraften i livet. Og man bliver jo nødt til at tjene til dagen, til den næste måned, måske til det næste år, før at man kan hænge sammen som menneske. Og det er det, jeg gerne vil ind på nu. Stadigvæk inde og under valg og konsekvenser. Jeg har sådan i lang tid opfattet, sponsoreret og betalt indlæg for sådan lidt tabuagtigt i YouTube-branchen. Fordi at det er nemlig sådan, jeg tror, at det er meget, meget svært for seere at forstå, at det er en nødvendighed, i hvert fald for de mennesker, som lever af det, eller de mennesker, som meget gerne vil komme til at leve af det. Og jeg tror, at mange mennesker, de har det sådan lidt øv-agtigt med det. Og på en eller anden vis kan jeg godt forstå det, men det er jo også en nødvendighed, kan man sige. Altså TV2 er jo en kommerciel station. Og sådan er der bare mange ting. Altså hvis man ikke skal benytte sig af reklamer og sådan noget, så er der jo kun nærmest en anden udvej, det er ikke at få løn. Ikke alt samarbejde er skidehamrende godt. Og jeg har selv lavet noget, som måske ikke har været. Altså i hvert fald i min tidligere YouTube-periode har jeg samarbejdet med rigtig mange virksomheder. For gratis ting bare udelukkende. Og der vidste jeg ikke så meget bedre. Nu har jeg fået noget management på. Jeg har et partnerselskab, som er, næsten eksperter i branding og markedsføring på YouTube. Og jeg tror, det er meget, meget vigtigt, at lige netop derpå, hvis man ikke selv skal specialisere sig i det, at man har nogle mennesker, som varetager det betalte indhold
Fordi ellers så kan man godt komme til at havne i nogle dumme situationer, hvor at man begynder at få rigtig, rigtig meget hate. Man begynder at få rigtig mange dislikes, og man bliver rigtig irriterende. Altså tilpas i forhold til ens publikum. Man kan så hurtigt havne i en nederen situation. Og det er der desværre en YouTuber, der har gjort i disse tider. Der er mange andre YouTuber, der har kommenteret på sagen. Og jeg tænkte ikke, at jeg vil udstille nogle personer. Jeg vil hellere snakke om at når man træffer nogle valg i livet, så har det oftest konsekvenser. Og det kan enten være positiv eller negativ. Og det her tilfælde var desværre negativt. Og jeg vil ikke give min mening til kende. Det har jeg snakket om førhen. Det er også et valg, jeg har truffet som YouTuber, at jeg ikke vil lade mine holdninger skinne igennem på den måde, fordi så ved jeg nemlig, at så er der rigtig mange, hvor man kan blive uvenner med, men holdninger og meninger er der ikke noget galt i egentlig, men holdninger, det har jeg altid haft lidt svært med, og det er jo også et valg, jeg har truffet. Jeg tror, at hvis jeg lukker mine holdninger skinne igennem, så tror jeg måske, jeg vil have mange flere visninger. Jeg tror også, jeg vil have lige så mange mennesker, som var uenige, og dislikes, og sure kommentarer. Og det er jeg ikke blevet mødt så meget med, fordi jeg netop ikke er så ekstrem i mine videoer. Det er der rigtig mange, der er. Der er rigtig mange mennesker, der bare siger lige, hvad der falder dem ind. Og det gør jeg ikke så meget som person. Der vil jeg sgu hellere sætte en eller anden form for filter på. Ikke for at sige, at I ikke kender mig, fordi det er jeg ret sikker på, at I gør. Men der er bare nogle holdninger, som jeg bliver nødt til på en eller anden måde at holde private i forhold til, at der er nogle mennesker, der ser det her. Og jeg vil bare ikke... Jeg tror, det bunder i, at jeg ikke vil gøre mig uvenner med nogen personer. Jeg vil helst have, at alle mennesker, har enten en positiv holdning til mig, eller bare en standard holdning. Altså ikke at have nogen holdning til en person. Jeg har sjældent mødt mennesker, som synes, jeg er en virkelig idiot. Og det vil jeg virkelig være glad for, hvis det bare fortsætter sådan. Men for lige at opsummere, valg har konsekvenser, det vil det altid have. Enten positivt eller negativt. En konsekvens vil nok oftest være negativ. Det var lige min lille rant om det. Uden at nævne nogen navne. Eller virksomheder. Men de mennesker, som følger med meget på YouTube, de ved udmærket, hvad jeg snakker om. Og jeg er selv blevet tilbudt den kampagne. Jeg lod nogle mennesker sådan ligesom vurdere, hvad det var for noget. Og så sagde jeg pænt nej tak til det bagefter det. Det var det, og nu vil jeg ikke snakke mere om det. Jeg tænkte bare, at valg og konsekvenser er ret interessant i forhold til, at man gerne vil leve af noget. Eller i forhold til hele livet generelt. At tager man et valg, så er det konsekvenser. Puha, folkens, i og med at snakken lige før den blev så lang, og det er blevet sent, og der er ikke sket så meget andet i dag for mit vedkommende, så vil jeg slutte vloggen af for i dag. Håber I har nyttet til med den her meget, meget chilleren søndag. Det var meget fint, jeg alligevel lige fik et emne at snakke om, synes jeg. Jeg synes, det er meget spændende, og det er i hvert fald noget, man kan tage med sig i livet, føler jeg på en eller anden måde. Det er i hvert fald noget, jeg selv tænker meget over, kan man sige. Så tak fordi I kiggede med. Jeg håber, at I vil følge med igen i morgen. Hernede kan du synes godt om, hvis du synes godt om videoen. Du kan skrive en kommentar. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og så kan du abonnere også, hvis du ønsker at følge med hver dag eller bare en gang imellem. Og så ses vi forhåbentlig i morgen til endnu en ny video. Vi ses alle sammen. Hej hej.